alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en vlog, og jeg er nede ved Betty. Jeg har fået par Betty, og som jeg kunne se, der stod der en Hitling og en Laura deromme bagved. En smukke Hitling. Ja. Og så en smuk Laura. Og en mega smuk Betty. Yes, sir. Det bliver fucking nederen nogle gange. Men yes, jeg vil egentlig bare lige starte den her vlog, og så vlog. Der starter ikke nogen vlog lige frem. En vlog, og så yes. Men det var godt med Strile Betty. Selvom hun ikke er særlig beskidt, fordi hun har dækken på. Så kan jeg lige prøve at se mig. Ja, det er faktisk ret nederen. Nu kan jeg ikke stille, kan jeg på den anden side. Det er fandme nemmere. Ej, hvor sejt! Man kan bære dem ind i. Det vidste jeg sgu ikke engang. Det er ikke en Betty. Jeg tror, den her, den er så meget mærkelig. Betty godt lide det. Og så går jeg bare i gang. Jeg har lige taget den første start på hende. Jeg er alligevel ikke sådan. Det er mærkeligt, det er det faktisk en sko og en ting. Hun er ikke så beskidt, så derfor så bruger man jeg ikke kun er så grundigt. Og det. Fordi den bruger jeg mest, når hun er meget beskidt. Men derfor så ikke i dag. Kun på tingene. Fordi det... Nå, det var din bestemme. Så er der med det af der. Ja. Ej, jeg kan ikke lige høre det. Ja, nu er jeg lige på den anden side. I kan ikke se mig, fordi jeg er sådan fucking lille. Ej, jeg vil altid blive bundet. Nu får på noget fucking igen. Og så tager jeg den her side. Hun kan næsten. Hun kan passe den. Ej, Laura. Hun kan passe den. Ja, hun kan. Godt. Nu tager jeg den her side her. Men ja, så har jeg en blodbørste bagefter, så renser jeg hår, så det vil jeg egentlig bare lige gøre nu. Så nu er vi kommet op, og det er Laura i blinken. Og lille smukke og smukke Betty. Og sådan, der kommer en cyklist. Kunne jeg høre, hvor lang afstand der er ikke engang. Det er skoven. Hvis vi var i skoven, som vi nok kan se, der var en mand der. Hun har fået en på, og hun har fået Lauras underlag på, jeg skulle skrive det. Og så har hun sin smukke gymnasie på. Vi havde lidt problemer med at sætte den på, ikke Laura? Det var kun fordi hun stod lige. Ja, hun løfter hele tiden det ene bagben. Men jeg vender lige tilbage, når vi er kommet i skoven. Så nu er vi kommet i skoven, og der er Laura foran mig og Betty har hyttet. Og I skal gå ind og følge hendes Instagram og sådan. Og hendes YouTube-kanal, det skriver jeg lige ned i beskrivelsen. Ja, det har jeg også sagt. Hitling har verdens lækreste røv, hva'? Og der er Betty sgu ikke engang. Den der, Betty's røv. Og det er min. Var det ikke lørdags? Den der lørdag, du redder lige. Nå. Jeg vender lige til... Ja. Jeg vender lige tilbage, når vi har travet lidt. For det skal vi have lige om lidt, så yes. Jeg vender lige tilbage lige om lidt. Så lige nu er vi ved at skvitte af. Ja. Hun har haft det lidt hårdt, men altså, vi klarede den sgu fandme. Men yes, jeg vil egentlig bare vende tilbage, når vi sadler af. Det var jeg for den her video. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Så må jeg gerne smide en like og abonnere og kommentere på min kanal, så vil jeg blive rigtig glad. Vi ses i min næste video. Hej hej.